Næste beslutningsproblem er et beslutningsproblem om naturlige tal. Vi husker, at et naturligt tal n er sammensat, hvis der findes p og q i n, hvor at p og q er større end 1, og p gange q, det er n. Med andre ord, et naturligt tal er sammensat, hvis det ikke er et primtal. Og der er selvfølgelig et beslutningsproblem forbundet med det her. Det er, givet et naturligt tal n, gælder det så, at n er sammensat. Det her, det svarer til sproget composite. Sproget er alle de beskrivelser af naturlige tal n, hvor det gælder, at n er et naturligt tal, og n er sammensat. Hvad er et certifikat for komposit, kan man spørge? Jamen, det er jo det er et vidne for, at n et givet n ligger i komposit. Det vil sige en faktorisering, p og q. Så her er en verifikator for komposit. Den er meget enkel, heldigvis. Givet et tal og et certifikat, som består af tallene p og q, jamen så skal vi tjekke, om p er mindre end n, og q er mindre end n, jamen så, hvis nu at p gange q, så er lige med n, så accepterer vi. Hvis ikke, så afviser vi. Og det er vi også verifikator. Hvad er tidskompleksiteten af den? Vores streng W, det er n. Den størrelse er et eller andet m. Hvor lang tid tager det at tjekke, om p og q er mindre end n? Det tager i størrelsesordenen af m. Skridt. Og hvor lang tid tager det at tjekke, at p gange q er lige med n? Det tager nok i størrelsesordenen, eller det tager i størrelsesordenen m i anden skridt. Og det er O af m plus O af m i anden, og det er størrelsesordenen m i anden. Så det, vi har fat i her, det er en polynomiel verifikator for komposit. Så komposit er også et sprog, alias et beslutningsproblem, som har en polynomiel verifikator. Nu har vi set to sprog, der har polynomielle verifikatorer. Det ene, det var Hampath, det andet, det var Composite. Det var da et spændende tilfælde. Faktisk, så ligger både Hampath og Composite i en kompleksitetsklasse, der hedder NP. NP, det er klassen af alle de sprog L, hvor det gælder, at L har en polynomiel verifikator. Og det er lidt intuitivt set, givet hvad vi ved nu, det er alle de sprog, hvor det er nemt at tjekke, om et bud på et vidne for medlemskab, altså et certifikat, er et korrekt bud, men ikke nødvendigvis nemt at tjekke for medlemskab.
når jeg nu siger nemt her, jeg siger nemt, så mener jeg selvfølgelig med lav, og jeg mener jeg polynomiel tidskompleksitet. Og som sagt, så ved vi, at Hampath er et sprog i NP, og vi har også set, at Composite er et sprog i NP. Nu er der garanteret nogen, der spørger, hvorfor hedder det NP? Hvad står N'et for? Skal jeg simpelthen fortælle nu. Fordi der er en anden måde at definere NP på, nemlig ved hjælp af non-deterministiske Turing-maskiner. Lad os lige, for at få gjort det, prøve at mindes det her med non-determinisme og accept. Hvordan er det nu, non-deterministiske Turing-maskiner de opfører sig? Jo, lad os sige, at vi har en non-deterministisk Turing-maskine, der altid standser. Vi siger, at N accepterer sit input W, hvis der findes en accepterende sti i beregningstræet for M. På W. Beregningstræet, det er jo sådan et træ af konfigurationer, hvor I kan komme fra en konfiguration til den næste ved at tage et skridt. Og en accepterende sti, det er jo sådan en, der ender i en konfiguration, hvor at QAccept, tilstanden QAccept optræder. Der kan også være andre konfigurationer, hvor vores tilstand ikke er en accepttilstand, men bare, at jeg på en eller anden måde kan vælge, således at jeg ender i en accepterende konfiguration, så vil min non-deterministiske Turing-maskine acceptere. Og hvad er tidskompleksiteten for min Turing-maskine? Jo, det er dybden af beregningstræet. Så til n, det er til n på n, det er den maksimale dybde af beregningstræet, hvor jeg makser over alle input længde n. Så det maksimale dybde af beregningstræet for hvert input af længde n. Og med det in mente, så kan jeg jo definere en kompleksitetsklasse. Vi har set, hvordan jeg kunne definere time. Nu vil jeg definere n-time. Lad f være en funktion over de naturlige tal. Så er klassen n-time f af n. Det er klassen af alle de sprog l, hvor det gælder, at L kan afgøres af en non-deterministisk Turing-maskine med tidskompleksitet. Af størrelsesordenen F af N. Så det er N-time. F af N. En ting, som man straks bemærker, det er, at time af f af n, uanset hvad f er en delklasse af n-time af f af n. Men hvorfor er den det? Jo, det er den da determinisme bare er en meget kedelig form for non-determinisme. Enhver deterministisk Turing-maskine er bare en usædvanligt kedelig non-deterministisk Turing-maskine, der ikke kan vælge mellem sine skridt. Så det var endtime.
Men nu kan vi nu har vi altså en non-deterministisk analogi til time. Men nu kan vi så også lave en analogi til p, non-deterministisk p. Det er foreningen af alle kompleksitetsklasserne n-time, n i k'et, hvor k er større end lige med 0. Og hvis man husker det, så har vi også en idé om, hvad np det er. Np, det er klassen af sprog, der kan afgøres i non-deterministisk polynomiel tid. Så det er vores anden definition af NP. Men hey, nu har vi to definitioner af NP. Definerer de to definitioner den samme kompleksitetsklasse, den samme familie af sprog? Yep. Selvfølgelig. Vi har en sætning, der siger, at det gælder for alle sprog L, at L har en polynomiel verifikator, hvis og kun hvis L kan afgøres i non-deterministisk polynomiel tid. Så faktisk så er de to ting det samme. I næste afsnit skal vi se, hvorfor det er sådan.